tager den altså direkte for dunken. Ved du hvad, jeg skal have en lille julesang. For øl er godt, og øl er sundt. Og derfor drikker vi året rundt. Døgnet rundt. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season. Velkommen til Fællesbar, hvor vi endnu en gang sidder med Per Post. Per Post? Per Wagner. Ja, selvfølgelig. Og det er jo i anledning af julen. Julen, ikke? Jo. Og du er en af de få, jeg kender, som det kan vi to ikke, men Boris, han tror stadigvæk på julemæst, du ikke? Ej, jeg tror på nisser. Det gør det. Ja, jeg tror også. Sig mig en gang, Per, er det ikke tredje år i træk, vi er herinde til jul? Det er jo tredje eller fjerde. Eller fjerde år, ikke også? Jeg tror, det er fjerde år. Men var der ikke noget corona indimellem, eller det? Var det et år, hvor vi ikke jo, var? Jo, det var der. Det var der, ja. Det var der. Fordi men, der havde vi lukket over julen. Jeg sidder, og det vil jeg gerne sige til seerne, på Danmarks farligste plads. Det her, og det er fordi, jeg sidder ved siden af min ven Per Post. Og det er fordi, at Per er en af de allerhyggeligste tjenere, der er i Danmark. Det er du. Og meget populær, det er du også. Når jeg kommer ind nogle gange, så sidder Per og taler tysk eller spansk. Eller sort. Men det er fordi, folk vil så gerne tale med dig, og der kommer jo gæster her på Fredagsbar fra hele verden, ikke? Jo, det gør det. Så det er farligt at sidde ved siden af dig, fordi du kan så mange sjove historier, man gerne vil høre. Og samtidig så er det den her, du ved, ikke? Så hvis man kommer galt af sted, så er det fordi, det er værre at sidde her, end at sidde i en flymaskine, der er ved at falde ned, ikke? Det er livsfarligt at sidde ved siden af den her. Det kan jeg ikke tro, fordi jeg lever der endnu. Ja. Og prøv at se, jeg er der i bedste velgående. Ja, du ser friskere og friskere ud, ikke? Ja, jo. Og jeg bliver yngre og yngre, jo. Per Post, alias Per Wagner, er du jo født? Du er jo fra Vesterbro. Ja, jeg er født i Østerskade. Du er født i Østerskade, og du er hallo på de 67 nu? Ja, jeg er 67. Det er ikke fordi, du er flyttet ret meget, men er det noget med 250 meter, du er flyttet? Okay, cirka 300 meter. 300 meter? Østerskade til Kold Bjørnsenskade. For nu bor du i Kold Bjørnsenskade? Ja. Først så var det en lille Kold Bjørnsenskade, og så blev det en Kold Bjørnsenskade. Og sidste år, der holdt du det mest fest i nyårsaften. Du holdt det i dit liv, ikke, Per? Jo. Nej, det var ikke sidste år. Det var forrige år. Nå, hvad lavede du der? Hvad skete der? Der var corona, så jeg var spærret inden for en måned. Ja. Så det var både jul og nytår. Ja. Og der kom en af mine gode veninder ned. Og fred være med hende. Hun kom ned og fyrede af for mig, fordi jeg sad helt alene inde i stuen. Nå. Så hun kom, hun ringede lige til mig, og så gik hun ned, og så fyrede hun raketter af for mig. Sådan. Det er frøen der, hun er jo bortgået nu. Nå, ja. En rigtig god veninde. Ja. Skal vi skåle af hendes minde? Ja, det skal vi. Og hvad har du hældt op i glasset her i dag? Det er noget gløgg. Noget, der smager fantastisk. Det er fredagsbars gløgg, og hvad er det, der er med den gløgg her? Ja, så vidt jeg husker, så er der lidt Jamaican-rom i. Men, tak jeg sagde lidt. Ja. Boris, du kan jo godt huske, jeg tror, det var første gang, vi holdt jul herinde, ikke, Boris? Kan du huske det, Boris? Nej, jeg kan ikke huske det. Der er nogen af sigerne, jeg kan huske starten. Du kan huske starten af udsendelsen, ikke? Jo. Nogle af sigerne, de minder mig om det lidt endnu. De siger, var det ikke der, hvor Boris selv blev fuld, siger de? Ja. Hva? Nej. Det var unikum. Ja, der drak vi. Ja, unikum. Der drak vi unikum. Ja, fordi vi havde fået unikum hjem, og så skulle vi jo lige smagsprøve det. En smagsprøve. Men det var, så skal vi måske lige skynde at fortælle, at unikum, ja, det er Ungarns nationalsprut, Ungarns nationalsprut. Og verden her på stedet, den gode Peter Larsen, er jo generalagent, hedder det? Ja, det kan man godt kalde det, for general for importen. Altså. Det er helt kun sort, du ved, ikke? Og Boris, du kan fortælle, hvordan det smager, ikke? Nej, jeg kan ikke rigtig huske det. Du kan ikke huske, hvordan det smager? Nej, det er jo, tak. Det er jo stærkt. Det er enormt stærkt. Nej, det er ikke stærkt. Det er vel 40% eller? Ja. Det er jo ingenting, vel? Det er jo ingenting. Det er det jo ikke, altså. Men altså, ved du hvad, vi kan så konstatere, at du er det mindste selv et unikum, Boris, ikke? Ja. Må jeg spørge noget? Kan. Hvad ønsker du dig til jul, min dreng? Den var svær, hva'? Det var lidt svær. Du skal da også have en julegave, Boris.
Ikke? Måske et par sko. Et par sko? Ja. Stan Smith? Ja, det skal det være. Lige præcis. Dem kan du godt lide. Ja, jo. Hvad er det dig? Du, jeg ønsker mig næsten altid. Jeg ønsker mig altid. En sweater? Ja. Ja, det, ja, sweatshirt. Det gjorde, det, ja, men det gjorde du også sidste gang. Ja, det gør jeg nemlig. Tørklæder. Sådan noget kan jeg godt lide, du ved, ikke? Ja. Og bøger, du ved, ikke? Det må du have mange af. Du har jo haft en del først jule på banen. 55 tørklæder, tror jeg. Jeg har virkelig mange af. Ja. Hvad med Per Postvenske, du der julegave, Per? Åh, det ved jeg faktisk ikke. Nå, hvis der er en, der har fortjent en julegave, så er det dig, min ven. Hvad kunne du godt tænke dig? Må jeg lige spørge noget? Du har jo allerede fået en gave, og det skal vi tale om i dag. Ja. Du har jo fået, må vi sige. Ja, ja, prøv at se her. Alle tids flotte ombudsure. Og hvad er det? Det er min julegave fra chefen af. Og hvad er det for et ur? Og det er et underbærur, der er designet af Christina. Christinas juveler. Som Christina hvem? Christina Jewels. Det er danske juvelerfirma. Og vi kommer til at tale mere om det i dag. Vi kommer til at snakke meget mere om det. Altså når I siger underbær, så er det sådan her, du tænker på? Ja, netop. Selvfølgelig og er det. Og dem er der ikke ret mange, der ikke kender. I hvert fald ikke dem, der går på værtshuset. Og vi sælger jo en del her. Og senere i udsendelsen, der kommer værten Peter Larsen til bordet. Og han har nemlig lige kommet hjem i nat faktisk fra... Hvad var det? Düsseldorf? Lidt uden for Düsseldorf. Han har været nede og tale med selve fru Underberg. Hende, der er hele Underberg-butikken. Og det er, fordi han har fået lov til at sælge nu smukke, spændende merchandising, kalder man det for. Ting og sager, hvor der står Underberg. Hvor det er godkendt af fabrikken nede for Underberg. De har godkendt det simpelthen. Ja, det er jo stort. De har fået godkendt alle designerne der, fordi hun har kigget alle designerne igennem, og så sagt, den er god, og den er god, og den er god. Men det er jo også det er jo et verdensomspændende firma, ikke? Det er jo ikke kun... Det er det. Det bliver solgt alle steder. Underbær, ja. Ja, i Thailand. Det hele verden. Vi er måske ikke helt på højde med Marlboro og Coca-Cola, vel? Men, nej, men... Det er et... Men det er rimelig stort, Underbær. Ja. Men ligesom de store konjakker og sådan noget. Jeg har fået lige sådan en lille løjse. Nej, det er også en underbær. Ja, selvfølgelig er det da en underbær. Ikke? Ja. Jeg har da også lige... Ja, lad os se. Prøv at se her, boys. Det er jo et lommeur, det der. Ja, men det er et underbær. Prøv at åbne det, vi skal lige se. Det er så fint. Se så her. Ej. Der er jo sket det. Per Post i en moden alder er blevet en fin mand med vest og lommeur. Ja. Prøv at se det, det har jo sådan noget mekanik inde bag, ligesom et Rolex-ur. Ja, det er meget fint. Ja. Ved du hvad, Per? Det gjorde ondt dine forældre at se, at du endte dine dage, var jeg lige ved at sige, som en fin mand med vest og lommeur. Jeg tror, at hverken min far eller min mor havde regnet med det. Det havde de ikke regnet med. Der var nogle episoder. Tro mig, der har været mange episoder for mig. Dine forældre har nogle gange tænkt, hvad skal der blive af Per? Ja. Men de ville have glædet dem at se, at du endte med vest og lommeur. Med vest og lommeur. Er det rigtigt? Det er karakteristisk for en mor er ikke lige sådan helt på højde med, at jeg tjener. Eller... Lever din mor endnu? Nej, desværre. Og hvad er min far eller mor? De boede selvfølgelig også på Vesterbro. Ja, selvfølgelig. Ja. Min mor er der født her. Også det? Ja. Hvor længe har du været forældrelys? Efterhånden 30 år siden. Det er lidt kedeligt at høre, ikke? Du er jo jævnaldrende med dig, men jeg er dog et år ældre end min ven. Ja. Okay. Så, og vi er begge to forældreløse. Det vil han vi er for 54, ja, jeg er for 55. Og hvornår mødes I? Altså, hvor lang tid har I kendt hinanden? Ja, vi har kendt hinanden i det er ganske lang tid nu. Ja, vi har rendt ind i hinanden forskellige episoder, hvor undervejs. Vi ikke sådan lige snakkede undervejs. Sammen, men efterhånden så begyndte vi jo at snakke lidt sammen, og så snakker du med Peter, så kom du lige pludselig herned, og så siger jeg, fan, var du ikke den person, der var inde på det der, hvad var det hed? Rapporter og alt det der. Jo, det var det. Se, og så begyndte vi ligesom, ja, jamen kender du? Nå, kender du den? Kender mange du fælles bekendte. Ja, det var ja. Faktisk en dag, hvor du var på arbejde her, hvor jeg sad oppe i barnet. Ja, vi sad og snakkede om det. Og det var også en meget farlig dag, hvor jeg kom meget sent hjem. Fordi der er jo nogle mennesker, det mener jeg, der er jo mennesker, kender du ikke det? Det gør du også, som er så hyggelige at snakke med. Men vi skal gerne tale med dem. Man kan, og
Og den ene tager den anden. Ja, og den ene tager den anden, det er bare rigtig godt. Ja, så sidder vi også. Vi sidder også og snakker om forskellige tider. Forskellige episoder, og så siger du, nå, kæmper du der? Jamen, jeg så du da ikke. Og, og i den måde der, ikke, så kom vi til at tale tættere og tættere sammen. Og så siger, nå, var det sådan? Ja, det var det. Nå, men så kender du? Ja, det gør jeg. Nå, okay. Og så begyndte vi ellers at snakke endnu mere. Ikke? Og så har vi gået flygt lige i siden. Det er blevet så mange gange, og der kommer mange flere samtaler. Ja, ja. Skal vi skubbe det? Det er jo altså jul. Ja. Prøv at se den der store strømpe, der er der. Det er, er meget juleagtigt. Sådan kunne du godt tænke dig at være hjemme på os, og så skulle der være en lille ting til dig hver morgen, ikke? Ja. Blosset gløk, står der simpelthen. Ja. Nå, så skal der... Gik du i kirke, da du var dreng juleaften? Hvad er det, du gjorde? Jeg har været der to gange. Juleaften. Første og sidste? Nej, det var ikke, fordi jeg synes, det var faktisk, hvad jeg kan huske af, så synes jeg, det var meget højtidligt. Men jeg tænkte, jeg skal bare lige prøve at gøre. Ja, undskyld, jeg bærer, men hey. Og jeg tænkte mange gange, så siger jeg, det kan da godt være, at man skal prøve at gå. Men jeg tænkte, nej, det kan da være. Jeg har sgu ikke tid til det. Du har altid meget mørn, ikke? Jo, det var det. Boris, dig, er det med dig? Går du ud i kirken? Ja, dig finder man. Nej, nu skal du høre. Faktisk, nu, sædvanligvis, så jeg gjorde det, da min mor led. Ikke for hendes skyld. For jeg, og det er jo indtil for ganske nyligt, egentlig. Nej, det er fem år siden. Fem år siden, ja. Men jeg er det, der hedder kirkegænger, jo, kan man sige. Ikke? Du, er du ikke menighedsråds... Ja, jeg er suppleant til menighedsråd. Jo, det er godt, du lige nævner, så jeg kan bare lige i Ålholm Kirke ude i Valby. Ja. Men nej, ved du hvad, juleaften plejer jeg ikke at gå i kirke nu, fordi jeg kan ikke få plads, vel? Jeg kan ikke komme ind, der er for mange mennesker. Så jeg foretager, jeg gør det mange gange, første juledag, ikke? Ja. Fordi der sidder jeg alene med præsten, ikke? Eller nogle få andre, der er ikke sådan. Ja, så er der ikke. Og jeg kommer jo i de kirker, og jeg kommer i forskellige kirker, og det er alt efter, hvem der prædiker. Jeg synes, det er ligesom at gå til et foredrag mange gange, ikke? Og have en god prædiken, det er ikke det værste. Er du troende? Ja, det er jo, men du ved, det er jo sådan et stort spørgsmål. Altså, det tager så lang tid. Det kan vi lave en helt anden udsendelse op, jo. Tror på hvad? Jeg tror på meget af det, der står i Bibelen, for eksempel. Men tror du på historien om Jesus? Skabelsesbåndning? Jesus undfangelse? Ikke rigtigt, vel? Men jeg tror på, at man i Bibelen anvender dem, der er skrevet i Bibelen. For eksempel kong Salomon, min store idol, som er skrevet i det gamle testamente. Ham tror jeg på. Han har levet, og jeg tror, eller har det, det ved man ikke. Men altså, de ting, kong Salomon skriver for eksempel i min lektion, skal vi ikke. Det er ikke noget teologisk program, det her. Men mit yndlingskapitel i Bibelen, det vil jeg godt anbefale alle at læse. Det er kun på 39 sider, tror jeg. Det er prædikernes bog, ikke? Mm. Og det er nødt til at sige, det kan man altid læse, lige meget om du er troende eller ej. For der står så mange kloge ting i, du ved. Mm. Og det er det, jeg tror på. Jeg tror på meget af det, der står i Bibelen. Og så tror jeg, at mange af de ting, skabelsesberetninger, så skal opfattes lidt metaforisk. Ja, fordi selvfølgelig, det jeg vil sige, det er sådan, det er en mellemting at tro. Og så kalder man ligesom romanagtigt. Jeg tror, at man er pyntet, altså på troen, så er man bare pyntet på det. Rigtig sagt. For eksempel historien om, at Jesus gik på vandet. Ja. Der tror jeg nok, at vi er nødt til at se øjnene af lige på det døde hav, for eksempel. Der tror jeg ganske enkelt, at han har... En hver ved, jeg har selv prøvet det, nemlig flyt. Du kan flyde, så meget mineral er der. Ja. Nej, jeg ligger flyt selv. Og der tror jeg til, fordi Bibelen er skrevet jo altså for flere tusind år siden, at det, der har man overdrevet, ligesom vi gør i dag. Ja, ja, det er blevet til, at det han flød, det er så blevet til at sige, at han er gået på vandet. Ikke? Ja, ja. Ligesom man overdriver i dag, simpelthen. Jeg tror, der er en græn af sandhed i tingene. Som man siger. En græn af sandhed, og så er man bare overdrevet. Ja, undervejs. Der, ikke? Så er det bare, men overdrivelse, er det ikke løgn? Jo, det kan du godt sige. Så man har løjet? Den er fyldt af løgn? Nej, du har siget det på en anden måde. Jeg vil sige det på en måde. En velmenende løgn. Ja, altså jeg vil sige det på den her. Du ved, altså, når man siger en fjer, bliver til mange fjer. Det er til fem høns. Og så lige pludselig så er det fem høns. Ikke? Altså, og jeg tror, det er eskaleret ud fra den måde der, og den skala der. Det tror jeg også. Altså, det er bare eskaleret efterhånden. Fra det, at man har skrevet det ned en gang, ikke? Nej, en fjerde, det synes man ikke nok. Så når man lad os lige give den et ekstra tak. Altså, ja, det så er man når Per fortæller, at han var ude med en, der hed Poul Stockholm, en fiskeskibber fra Svanemøllen. Når Per han tog ud og sejlede der og fiskede. Den torsk, han fangede, den var måske sådan. Ja, men ja. Det, nu er den... ja, nu var den jo kæmpe store, ikke? Det kender vi vist, skal jeg sige, ikke? Der er jo ikke andet i det, jo. Altså, hvad de ikke ser, det var, at man går sådan der, ikke? Ja, ja. Man
Det er det ved, så stort. Men må man godt sådan lyve i din tro? Nej, altså, du tror jo, så tænker jeg, hvis du sidder sådan her, jeg tror, kan jo se, at du, ja, at du lyver. Jeg lyver ikke omkring noget med mit forhold til Bibelen overhovedet, men jeg tror, at historierne, som Per siger, jeg tror, at de er undervejs har fået en skrue, du ved, ikke? Altså, det er jeg helt overbevist om. Jeg siger, for eksempel, jeg synes, det er et fedt eksempel, det med Jesus, der går på vandet. Ingen tvivl, jeg er ikke tvivl om det, fordi han er opdaget at være mineral. Han er med lidt bedre begavet end så mange andre. For mig set har Jesus under andre omstændigheder, som jo en historisk person, der har levet. Ikke ligesom kong Salomon, men Jesus har levet. Og jeg tror bare, han har været hammerende godt begavet. En dygtig naturlæge, ikke? Det står rigtig meget om en helbredet andre også. Og kan lave vin også. Og husk dengang, men man kan jo ikke vurdere fortiden med nutidens briller. Dengang var folk, de vidste ikke så meget dengang. Det vil sige, hvis Jesus vidste, at aloe vera kunne koge af et brændsår for eksempel, ikke? Det var han klar over, det vidste han. Så er de jo de der naive mennesker, uvidende mennesker i forhold til os. Det er mirakel, de ting, ikke? Forstår du det? Det synes vi ikke i dag. I dag ved vi analyserer aloe vera og kender dens egenskaber. Men dengang, der er de opfattet det som, der kunne de ikke analysere sådan noget indhold, de aktive stoffer. De har troet, det var et mirakel. Og derfor så er der skabt en kæmpe myte omkring den her mand. Det tror jeg på. Ja. Men altså, jeg tror, vi skal passe på med det, for ellers så kommer vi til at snakke om andet det. For jeg tænker, nu har jeg siddet og kigget på de underbær. Ja, det er ret lang tid. Dumt. Det er vel ikke sådan, at vi skal tage en enkelt fra præsterne, vi taler om det. Måske vi skulle kalde på Peter Larsen. Fordi han ved lidt om det der. Han ved noget. Ja. Men han er ikke lige nu, men han kommer lige om lidt. Fordi så kan det være, at vi skal drikke... Men jeg vil sige en ting med de her underbær. Det er jo hele indpakningen, der gør den ikonisk, ikke? Altså, jo, det er det faktisk. Det der ligesom, man husker den for, tror jeg. Jo. Vi sad lige... Og så sidder man... Hvad man ikke sådan lige er over. Hvad var? Der er et lille nummer inde i kapslen, inde i midten. Det kan man spille på. Men også et lille nummer hernede. Det kan man også spille på. Hvis du kan se, så er der et nummer der. Hvis du tager et andet nummer, eller tager en anden flaske, så ser der forskellige numre hernede. Men der er også et nummer inde i kaffen, men det er så svært at se, så det er lige før, man skal have glasøjne på, hvor man kan se det. Men der er et nummer. Og hvad betyder de numre? Det er dem, man kan spille på. Fordi man kan godt spille på flaskerne her. Og hvad kan man vinde? Ja, det er jo dem, man spiller med. Så spiller man. Vi tre, vi siger for eksempel, hvad er nummer, står der på den? Ja, hvem er højest, og hvem er lavest? Hvem betaler de 300 bærer? Så kigger du på, hvad nummer du har i bunden? Nej, altså, man ser ikke før, men har købt. Nej. Nå, så okay. Bliver man enige om, jo. Ja. Hvem der betaler? Er det højeste nummer, der betaler? Eller det laveste? Det bliver man så enige om. Ja. Så og så skål. Og så siger man, det er det laveste. Og så skåler man. Og drikker det hele, ikke? Og så kigger man på, hvem der har den laveste nummer. Og så siger vi, bor i sejr nummer 99. Yes, juhu. Ja, og der er ikke nogen andre, der kan se det. Jo, fordi det er så det småt. Men altså, der er jo noget med, du er jo også du er lærer. Ja, jeg lærer dem, hvordan man åbner, og nu har jeg min anden lærer med. Han åbner den ene hånd og åbner den. Kan du se, hvad der står der? Ja, det er nummer, fordi jeg har taget mine briller på. Okay. Det her er nummer 55. Nå, okay, så det er høje numre, der simpelthen er. Så højst laves. Hvem betaler det? Det højeste laves? Det er nummer 45. Okay. Så det er jo et sjovt spil, ikke? Ja. Tre underbær, højeste laves. Hvem betaler? Hvad siger du? Jeg ved ikke, om jeg synes, det er et sjovt spil, men det er et spil. Hvem betaler? Højst eller lavest? Det er jo sjovt at slippe for at betale det. Den midterste? Det må være 45, fordi det er jo godt, du ikke ser lavest, fordi det her, det er nummer 1. Så det var jo en god ting. Because Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Hear those sleigh bells. Skal vi ringe vores station ind? Ja. Yeah. Så, værsgo. Så er det slut med at sidde og søbe. Oh ja. Yeah. Nu er det slut med at sidde og søbe i gløbenbordet. Nu går vi til den. Ja, nu går vi til den. Hvad så? Og vi kigger ikke. Hvad nummer tager, og hvad nummer vinder? Nu tager vi bare lige en lille social, ikke? Den, skal du have hjælp? Den, der har mindst. Den, der har mindst. Ja. Er vi enige? Hvad så? Lævest. Ja, lævest betaler.
så skåler vi. Og så skåler vi lige en gang. Og skal vi sige velkommen til restauratøren til programmet. Det er den travle Peter Larsen, som er restauratør her, som man næsten ikke kan fastholde i ret lang tid, fordi han hele tiden farer rundt. Men nu kommer han tilbage igen, og her er han, Peter Larsen. Skal vi lige skåle med det her? Du drikker jo ikke selv. Nej, jeg drikker ikke selv, for nu er jeg på job. Det gør jeg ikke, men det kan vi have til god en anden dag. Må vi godt lige... Ja, så skåler vi. Sådan der. Skål. Og velkommen til, drenge. Sådan. Og hør vores starter endnu. Var det godt, boys? Ja. Hvad? Har en og der var en i. En speciel nu. Ja. En speciel smag. Han har en speciel smag. Ja, det har vi. Startede jo her i tidens morgen med at have vores underbærskole henne. Ja. Per, han er her. Han er underbærskolelærer. Ja. Og så har vi vores søn, Simon, som er med dig som skolelærer. Og der har vi nogle ting at sige. Og vi har allerede lært noget. Vi har allerede lært, at man kan spille, fordi der er numre i bunden af flasken, så man kan spille. Og det skal vi lige se, hvem der... Ja, vi kan lige... Hvem der står for den her lavst nummer betaler. Ikke, Boris? 44. Det siger Per. Åh, oh, skal lige vente. 36. Sæt! Man skal have gode øjne i hvert fald. Ja. Skal du have fint til at hjælpe dig? Ja, nej, det kan ikke være rigtigt. Det er mig igen. Du har et igen. Nej, jeg har 31. Det er mig. Sådan, den hænger på Per Post. Den hænger på mig. Så er det godt, det er en mand, der har ordentligt. Hov, gennem dem sparer vi også på, jo. Så er det godt, at det er en mand, der har ordentligt din mel, der er tabt. Ikke, Boris? Heldig er med dig i dag, Boris. Peter Larsen, velkommen hjem fra Düsseldorf. Tak. Der har du været nede, du kom hjem i nat. Jeg kom hjem i nat og var en tur nede ved Fru Underberg. Fru Underberg. En meget nobel dame, som har Underberg sammen med sin mand og bringer der nede. Og vi har lavet et samarbejde med hende med at lave nogle Underberg-smykker. Er det hendes familie, eller er det hans familie? Det er hans familie. Det er ham, der har sat det i gang. Her Underberg. Men de er jo begge to med i det. Det er familien. Stamtræet er der. Men så har du fundet ud af, at en ting er, at vi kan drikke Underberg. Og det er der jo nogen, der gør. Der er nogen, der gør meget, ikke? Ja, der er jo... og jeg nævner ikke nogen. Vi nævner ikke nogen. Nej, det er nogen, der er til stede. Men ikke det her. Ud over det med, at vi kan drikke Underberg, så har du fundet på, det er jo din idé, hvis jeg kender dig ret, i samarbejde med smykkefirmaet Christina Jewels. Det er korrekt. Så har I lavet en serie ure og smykker og sådan noget, ikke? Jo. Det hele startede på, det var, at vi havde Per og Simon, min søn, som har et underbærskole herinde. Og hvad skulle man give folk, når de har bestået det her kursus? Når man nu har bestået et kursus i, at man åbner en underbær med en hånd, og jeg beder ikke lige vise jer det. Er det man skal kunne? Ja, man skal kun åbne en hånd. Ja, jeg kan bare skal ikke. Skal den være kold? Skal den være varm? Hvor mange grader skal man holde den, Per? Ja, altid sådan cirka. Sådan der. Hvor mange klub? Ja. Der er 9. Og sidst men ikke mindst, det synes jeg er spændende at høre. Drikker man en underbær af glas? Hvad siger I? Jeg gør det ikke. Af denne her flaske. Vi synes flasken er halvdelen af det. Ja. Jeg synes flasken er halvdelen af det, og det er det jo også, fordi nu åbner du den ikke helt. Nu er ikke der på at skole endnu. Nej, jeg har ikke været i skole. Så åbner man den altså sådan der, så man har håndtaget. Men hvorfor den kærlighed til Underberg af alle? Jamen det er fordi, at i vores lille hus her sælger vi en del Underberg. Og hvad skal vi have som niche? Og vores niche er blevet at sælge Underberg. Og vi synes, det er sjovt. Den er nemmere med at gøre. Den er lidt speciel. Og en dejlig drinks, ikke? Du bliver også rask af den. 40 kroner over dig, ikke? 44. Er det det? Ja. Men Boris, du kan måske bedre lide noget andet, som du jo også er agent for her i Danmark. Du kan måske bedre lide unikum. Ja, det prøver vi jo sidste år. Jeg kan bedre lide underbær. Nå, det kan Per, han kan lide det hele. Bare det snor i kasketten, ikke? Jo. Hvordan var her at få underbær? De var noget af de mest venlige mennesker, jeg mødte længe. Helt nede på jorden, og man kan sige, det der med, at selvom de har et håndører, så er det, var det et dejligt menneske. Dejligt. Og det gamle der, som man tænker på fra huset Christianshavn i 50'erne og 60'erne, det der gamle noget. Virkelig stil på den. Altså virkelig orden mod sejen i Tyskland. Sig mig, drikker de det selv, det der? Ja, det gør. Det gør de. Da vi var færdige med at vise alle vores produkter frem for dem i går, nu drikker jeg normalt ikke, så synes jeg, jeg var nødt til at gøre det i det her forum. Det var svært. Og tage mig en underbær. Som de sagde, det gjorde det kun med det, som var gået godt. Så kom
glasene ind. Hvad synes de? Så kom glasene ind, de drak med glas. Nej, vi drak med flaske. Nå, okay. Flaskerne. Okay. Her og for Unterberg drikker også af flaske. Yes. Det er jo en vigtig viden at have. Ja, det er det. Ja, ja. Hvad hedder det? Fortalte de noget om, hvordan de er kommet frem til hele... Nej, det er noget, vi ikke ind på. Jeg har, indpakning og nej, lille flasker og alt det der. Vi har et møde igen den 7. februar, hvor jeg er inviteret derned, hvor vi skal til rundvisning ude ved karrene. Vi kommer ikke ud og se urtehaven, som er helt specielt. Der er det kun Unterberg-familien, der går ud og henter de her krydderurter, for den er hemmeligstemmel. Og der er, ifølge flasken, tror jeg, 49 forskellige krydderurter i Unterberg. Ja, 44. Ja. Det må have. Ja. Ja. Det er der. 44. 44. Så det er jo faktisk ikke, det er jo ikke en spiritus, det er faktisk medicin. Det er jo medicin. Ja, det er medicin. I USA var det, hvordan var det der? Jamen i USA går det ikke ind under spiritus, der går det ind under som en helsedrink. Helsedrink. Og der kan du købe det på apoteket. Ja, det er ikke helt, men det går ind under det, at ja, det er godt for maven, ikke? Jo. Det er lidt i familie med armbitter, ikke? Sådan noget. Armbitter kommer i forhus, det synes jeg ikke helt. Nej, men det der med, at den har en lægende del af det. Jo. Ja. Hvis du havde været Peter i gården, hedes herre fra Unterberg i Stortområdet, så har du fået en kindhest. Ja. Jo, det er der ingen tvivl. Jeg har fået et slag. Når jeg spørger eksperterne her, hvordan det har de spekuleret på? Skal Unterberg drikkes kold eller varm? Jamen, det er forskelligt, men jeg vil sige, hvis man drikker den varm, så får man jo mere smagsnuancerne med. Du får alle smagsnuancerne med. Når den er, altså, jeg vil sige, at den helt korrekte måde at drikke sådan en på, det er simpelthen, at sige, stuetemperatur. Der kom svar. Stuetemperatur. Men jeg kan bedst lide den kold, ikke? Men den korrekte svar, det er stuetemperatur. Hvad spørger du? Kan du brændevin? Ja. Det kan du også godt lide. Ja. Hvordan skal det så drikkes? Når nu vi er i gang med iskoldt. Det skal også være iskoldt. Iskoldt, når det er til en sildemad. Og til en sildemad. Men det gør jo ikke noget, det bliver varmt, når det kommer op i en kop kaffe, vel, som en halv kaffe på. Det smager jo også godt. En lille sort. Det ved du noget om. Du er jo, fordi du er jo jyde. Jeg er jo jyde, og jeg havde et diskotek og et værtshus i Jylland, og der solgte vi sindssygt meget af det her røde Aalborg. Og man troede, det var løgn, men altså på et diskotek derovre, der skulle man have en kaffepunch. Ikke? Og den skal laves helt specielt. Altså kaffen skal være varm, den skal være ny, den skal ikke have stået på termokanden flere timer, den skal være frisk. Den skal komme lige for kolden. Og så skal det være sådan, at man kan næsten se bunden. Så har man den rigtige. Og så er der meget forskel på, altså, man skal... Altså, det skal være tynd? Ja, det skal være for tyndt. Ja. Ja. Ja, ja, og så skal der lidt sukker i det her, og det er meget forskelligt, hvad folk skal have. Er der en TSG, eller er der tre? Det ved kunden selv, hvad han ønsker at have af de her ting. Ja, det er sådan, at man hælder kaffen op, og så hælder du... Snaps op i et kaffe. Nej, ja. Snaps og kaffe og sukker. Og sukker. Du hælder kaffen op. Kaffen først. Så du ikke kan se bunden. Så man siger, at man kan smide en mønt ned i. Så hælder du snaps i, så du kan se den. Fik du fat i den, professor? Ja, og så er den der. Så er den der. Jeg tror faktisk, det er første gang, fordi Peter Larsen, som jeg også tillader mig at kalde min ven, far, altid rundt. Han er alle, man bliver aldrig vundet hende. I går jeg ringede til ham, i går jeg skulle tale med ham noget. Så siger jeg, nu til at løbe, nu står med, der var han i Düsseldorf, du ved også. Og her til formiddag, så ringede han, så siger, hvordan går det i Tyskland? Tyskland, nu er jeg kommet hjem. Det er meget interessant, ikke også? Men så det er interessant, du er med ved bordet. Jeg skal lige høre dig. Du fik jo dit, altså det her fredagsbar, som rigtig mange kender. Det er efterhånden med at være i landskabet værs, vil jeg sige. Men Peter, du startede jo, da du var helt ung som restauratør. Jamen, jeg startede helt ung med at være udsmider og dørmand. Der var jeg lidt større på det tidspunkt. Hvorhen? I Varde. Jeg bor i Varde. Og dørmand der. Og fik så købt mig et lille værtshus, der hed Big Ben i Varde. Og havde den i mange år. Og var så daglig leder ind på diskoteket lige ved siden af. Sammen med min lærermester, Leif Horsted, som lærte mig op i alle de her ting, og det er hans skyld, jeg kan de her ting i dag. Det er... Vi har alle sammen en lærermester, og her sidder vi. Hvad skete der så? Så skete der det, at jeg kørte træt i at være restauratør. Jeg synes, jeg trængte til at komme lidt væk og lave noget andet. Så jeg havde i forvejen startet med at være automatmand med spillemaskiner og kørt rundt med det. Jeg synes faktisk, det er meget spændende. Ja, ja. Så det kører jeg stadig med den dag i dag. Jeg synes, det er spændende at komme rundt til alle de her restauratører og få en sludder for en slag. Altså, hvad betyder det? Du har en, du, dine maskiner? Nej, det er ikke min. Jeg er kun ansat. Du er ansat? Ja. Men kører rundt og varetager de her ting. Og det er alle de der sådan nogle pengespil og sådan noget, det er folk, ja. Det er det. Og hvad så? Du har nogen her også. Så skete der det, at min søn siger til min far, er det ikke ved, hvor tid vi skal have et værtshus igen? Jeg synes, at det vil jeg gerne have. Og det var også derfor, jeg havde fået ham ned på Hong Kong Bar for at blive lært op. Han skulle ikke være hans fars lærer. For helvede. Nyhavn? Ja. Der var Simon i 7 år for at blive lært op. Hong Kong. Ja, Hong Kong. Ja. Nede ved Søren Dybold. Han ved ikke, hvad det drejer sig. Det kan love dig. Det er på en hård måde.
Ja. Han skulle ikke gå ind med hans far i Varde og lære det her ting. Han skulle på Hong Kong Bar. Ham havde jeg også som kunde på det tidspunkt. Og blev lært op at være tjener dernede. Og det lærer man noget ved. Der kommer mange gæster dernede. Ja, hvor er det Varde ligger henne? Tæt på Esbjerg. Ude til vandet eller hvad? Nej, ikke helt. Der er 30 km til Blåvand. Så er du ude på det punkt derude, hvor du er hygget dig. Det er der, hvor de rigtige danser kommer fra. Det må man godt sige, der er lidt... Det er sommer, jeg tror. Prøv at se. Hallo, har vi de to i billedet nu? Den ene fra Varde, og du fra Vesterbro. Ja. Det eneste, der er til fælles med det, det begynder med V begge to. Fordi det er jo begge to... Det er ikke engang øjne. Altså, hvis vi går til venstre her, så kommer der til Varde, hvis vi bliver mere gode. Men alligevel så I to... Altså, selvom man siger tit, der er forskel på jyder og københavner. Den hører man jo hele tiden. Men altså, I kommer fra hver jeres ende. Men som jeg kan se, så har I to det skide godt med hinanden. Ja, det er fantastisk. Ja, det er. Altså, jeg kom jo herinde i tidernes morgen som automatmand her i huset, og havde aftalt med Vinnie, der havde butikken på det tidspunkt. Hun har haft den i 30 år. Ja. At når hun skulle sælge, så skulle hun sige til. Hun kom så og siger med Peter, nu er det slut, jeg har fået kraft, jeg magter ikke opgaven mere. Så hvad siger du? Jeg er vestjyde, og vi havde en aftale om det, så det var sådan, det var. Så den købte jeg, og så Per, han fulgte med i handen. Det var den eneste, jeg tog med i handen, det hørte med. Okay. Hed det Freddys på det tidspunkt? Det hedder også Freddys på det tidspunkt. Hvor kommer det fra? Det kommer fra en, der hed Freddy. Ja. Fordi det blev, og hvem er det, professor? Det blev fra Pulterkammeret, så blev det døbt op til Freddys bar. Det hed Pulterkammeret i sin tid? Ja, ja. Der hang alt muligt dingelslangen op i loftet. Ligesom nu? Ligesom nu? Ja, men dengang var der ikke trehjulet cykler og fiskenet og fiskekugler. Vi var faktisk tilbage, Per, for at sige noget. Da vi lavede om, og hende skulle lydisolere loftet, var vi faktisk tilbage i gammel tid, hvor man kunne se. Vi var helt oppe under gulvbrædderne for at se, og der var stadig nogle af de gamle billeder og tegninger på loftet, tænkte jeg. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Må jeg spørge noget? Hvordan fanden kan en mand fra Varde finde på at købe et værtshus på Vesterbro? Det kan jeg, fordi at jeg var restauratør i Varde så mange år, og så fordi at min søn ønskede sig det her. Så butikken er købt til, at når han kan magte opgaven, som jeg plejer at sige, så er det hans. Jeg kender... Du har også i mange år. Altså, jeg kan da huske, du kommer hver onsdag. Jeg kender jo og også Simon. Og der var altid kaffe fra en base her, når du skulle ind og tømme. Jo, jeg fik min morgenkaffe her. Hver tirsdag, ikke? Tirsdag og onsdag. Jeg kender jo også Simon, og det er jo ikke med en helt nem for ham, når I to bassevejen. Jeg har også jo... Ej, han kommer på Hong Kong bare. Jeg vil sige, han har lidt hår på brystet derfra. Han har meget hår på brystet. Kan du ikke lige fortælle seerne, hvad er bakskuld? En bakskuld, det er jo en dejlig fisk, men jeg synes, du skal fortælle den. Du elsker den jo også. Er det ikke med kartoffelmos? Nej, det er ikke med kartoffelmos. Er det ikke blandet op med kartoffelmos? Nej. Bakskuld, det er jo en fladfisk, som man fanger ude i Nordsøen. Og det er faktisk en tradition, ikke helt fra Varde, men tæt på fra Fanø, ikke? Fanø, ja. Er vi enige om. Det er fra Fanø. Og det er sådan en fladfisk, som du så lufttørrer. Den bliver tørret, man kan se i gamle dage, og hvad du sagt. Ja, de hænger op. Man kan stadigvæk se det ude på tipperne. Hvorhen? Og ude på tipperne. Ja. Og det ringer op på stængerne. Der laver de det stadigvæk. Og så bliver de lufttørret gønner, ikke sandt? Og når så den har hængt der i et stykke tid, så tilbereder man jo, ikke også? Jo, det gør man. Næsten som en rødspætte eller et sådan ligesom virkelig. Ja. Det skal helst være med lurpaksmør, det skal ikke være sådan noget. Det skal helst være lokale. Det skal være ordentligt. Eller fra Hjerting Mejeri, det første i Danmark, der også kommer fra din hjemme. Hvorfor er det, jeg kommer til at tænke på det der med kartoffelmos, og det er fisk og kartoffelmos, der ligesom bliver lavet sådan... Du har fået for meget underbær. Skal vi have ringklokken frem? Ja, det bliver vi næsten. For vi skal lige høre noget mere om dig. Men hvis vi holder fast i ham, så er han væk. Er det rigtigt? Så er han væk. Ja, fordi lige pludselig forsvinder han. Så tager vi lige en til her. Boris, han tørster. Jeg havde ikke engang drukket den sidste. Og så husker vi... Jeg har det med. Jeg havde sgu ikke drukket det hele. Jo, og så husker vi, at Per Post, han tabte sidst på nummer 31. Ja. Ja. Du kunne jo være heldig den her gang. Hvem tager nu? Jeg vil sige, det kan jeg sgu ikke mere. Nej, ja, altså, de siger, man skal åbne den med en hånd. Med en hånd? Men for at vende tilbage til med Underberg, så fik vi ideen om, at vi skulle have den her ting, når man havde bestået vores kursus. Tak. Vi bestod det her kursus herinde. Ja. Og jeg vidste ikke lige, hvordan skulle man det her. Så jeg kontaktede Lundeberg, før Claus Christina kom ind i det. Hvordan kan man det her? Det kan man arbejde ikke. Nej. Så jeg sagde til ham, hvis nu jeg sender noget ned til, kan vi så snakke om det? Det kunne vi så godt få lov til. Kom man forspørgsel. Jeg sendte noget ned til den, men det var ikke helt tilfredsstillende. Så jeg kontaktede Christina, som er designer, og som er...
af min kammerats gode kone, og hun kunne lave det. Hun kan designe det, så det bliver, som det skal være. Og det gjorde så fra at have en omelet til at hænge om halsen, til vi har en helt produktion af. Det er jo smukke ting, og her har vi et meget, meget, jeg er nødt til at sige, sikkert en fin gaveidé til jul. Må jeg spørge mig, hvad koster sådan et dameur? 1200 kroner. Det er jo fundet for de penge. Der er... Synes du ikke, at du skulle købe sådan et til din hustru, som har tålt dig i så mange år, alt hvad du har budt hende, kommet for sent hjem, bortforklaringen, søforklaringen? Og så står der underbær på. Søforklaringen. Ja, ved at begynde. Man borger sig ved at begynde kittet nu. Se de smukke dameur. Det der ure, der kommer, er altså også med forskellige ringe til, man kan købe til dem. Så det er forskellige ringe, man kan få. Hvad har vi så her? Hvad har vi her? Hvad er det her for noget? Det er jo halsbånden, som vi laver. Det var jo halskæden. Den ser nærmest, den kan jeg næsten godt lide. Må jeg lige se den her? Ja, det må du gerne. Men må sigeren også godt lide på at bygge. Er det okay, Bo? Har vi set det? Værsgo. Det er sådan en halskæde. En halskæde, ja. Ja, så har vi selvfølgelig øreringen, som vi har fået i der. Ja. Jeg tænker, at det er jo ganske imponerende, at du kan tage ned til Düsseldorf til herre fru Underberg, og så få dem til at acceptere det her, ikke? Jeg synes, så hurtigt var det ikke. Det har altså taget halvanden år at komme hertil. så lige det der med at bare køre ned og få en trevlig cykel, og så tror man kan køre hjem med laden fuld. Jeg troede, du kørte ned i går, og så var det ikke. Nej, sådan er det ikke helt. Hver ting, I ser i den her kollektion, vi har lavet her, har været nede ved fru Underberg, som er 80 år gammel, og blev godkendt. Jeg vil lige sige... Det er hende, der bestemmer. Han sidder bare og... Nej, det er kvinden i huset, der bestemmer. Det er ligesom Irma Støjberg. Ja, det må jeg jo så indrømme. Og hvis jeg må lade til, så er også Irma Støjberg professor. Ja. Nej, men hun bestemmer det her, og hvis hun har en streg, noget andet, hun ønsker, at Underberg står forkert eller noget, så ændrer hun det på vores tegninger, og så har vi så fået lov til at lave det her ting. Smukke, smukke ting. Og lad os lige høre en gang, hvor gammel er det her firma? Altså, fordi... Det er fra 1844. Ja, 1844. Ja, okay. Der er blevet drukket en del Underberg gennem årene. Må jeg godt lige runde af med at sige, at de er meget, meget spændende, flotte ting, for det er det faktisk. Ja, det er altså, det er lækre ting. Det kan man jo så købe her på værtshuset. Men man kan også købe det i 40 andre værtshuse. Ja, vi havde egentlig bestemt os for, at vi skulle have lavet 50 ambassadører i Danmark. Men vi vidste ikke helt, hvordan det her det ville gå, så vi satte en produktion i gang. Og vi kan nu se, at vi kan ikke håndtere at få 50 mennesker lige nu, fordi vi har ikke varer til det. Så vi laver kun 40 til at starte med, og satte produktionen lidt op i gear, som vi er klar, når vi kommer efter jul. Så... Men den fineste ambassadør, han sidder her. Ja, det gør han. Jeg sætter klar med flasken. Men er det ikke rigtigt? Du har ikke lært håndtaget endnu. Nu er du nødt til lige at... Det bliver kun produceret i... Sådan her, ikke? Altså, den er ikke i stor flaske. Nej, det er den ikke. Nej. Hallo, professor. Håndtaget og så lige holde under flasken. Sådan. Og hvor ved du lige alt det fra? Fordi jeg hører efter, hvad skulderen siger. Ja, ja. Så kører vi. Og så tæller vi. 9 slukke. Kom så. Ja. Men altså, det der med ikke at bide sådan en over, det falder jeg ikke. Jeg vil godt have den her til at lidt. Du har fuldstændig ret. Ellers så går det galt for tiden. Jeg har prøvet, jeg ved ikke hvor mange tusind gange. Jeg har fået 11, men det er fordi, jeg har holdt den på skæv vinkel. Men når jeg holder den rigtige vinkel, så er der 9 slurke i den. Jeg vil lige sige, hvis man vil vide mere om det her, så har den forudseende Peter Larsen også fremstillet en fin lille hæfte her. En lille bog, ikke også? Jo, og her kan man se, der kan du se simpelthen alle de dejlige ting, man kan købe med Underberg på. Ja. Med speciel tilladelse fra virksomheden i nærheden af Düsseldorf. Reinberg, ja. Så skal virkelig godt blive Underberg. Det utraditionelle ved det her er vel, at det typiske er Underberg selv, der kommer på sådan en idé. Jamen, det var jo eller et reklamebureau, der er reklamebureau, der ligesom kontakter dem. Ja, det kan man sige, at det er mærkeligt, at ikke selv har lavet det, men nu har vi fået det, og det så får lov til at lave. Men det kræver jo også, at man har en Christina, der kan sidde og lave de her ting. Alle de ting, I ser her, det er håndmalet, så det er jo ikke bare sådan noget... Ikke noget, der bare... Underbærskrammel, som jeg plejer at sige. Det er lækkerier, og det er sundt.
det er ikke nikkeleksem eller noget. Der er forkærlighed for detaljer og sådan noget. Det er der. Ja. Vi bliver ikke helt færdige med bakskud. Nej. Fordi det er sådan, at stikke den der dejlige fiskfilet. Ja. Ja. Hvordan er det så? Så skal vi have noget rigtig dejligt robrød, og vi skal have lurebaksmør på igen. Lurep og fisk inden over. Og så skal jeg have remoulade på dem. Det ved jeg ikke, du får. Det vil jeg også. Det vil jeg gerne kan have. Godt lide en krans af rødbeder. Ja, men rødbeder smager også godt til. Ja. Men jeg vil gerne have min lille remoulade til også. Ja, ja. Hvor spiser man så noget ellers? Det gør man på Vestkysten. Ja. Og så når Peter Larsen, han tager det med hjem hertil, når han har været det år, ikke også? Så kører vi en gang bakskud. Ja. Men jeg har lov at finde Edvard, han skal komme ud til mig og min svoger. Vi laver det på grill. Vi elsker at lave det på grillen, når vi varmer den på en grill. Sådan en gammel Weber-grill. Det skal være en kulgrill, ikke det der nymodige. Nej, det skal være kulgrill. Ja, det bør jeg for. Jeg vil sige, at den bedste sted, jeg ved, man kan få bakskud, som jeg kommer ofte, det er Sands i Esbjerg. Sådan. Det er sindssygt lækkert. Mad. Det er en, det er nødt til at sige, det er en skole. Det er en rigtig herrevars. Ja. Og der er nødt til at sige, hvad skal vi have? En iskold. Snaps. Det skal vi have. Til ja, og der vil jeg helst have, når jeg skal have sådan en, så vil jeg helst have en nordgul, som er lavet af rav. Altså det er den, der laver. En nordgul? Ja. Ja, det laver rav. Er det spritfabrikken, der laver det? Ja, det er også Aalborg. Det er også Aalborg. Ja. Den har altså ravsmagen. Og den har det der ravsmag. Den hører til, synes jeg, men det er en smag. Ja, den også. Den har også det der havvandssmag. Må jeg foreslå de her noget? Måske vi skulle lave en bakskuldag til januar. Hvad siger det i det nye år? Vi er lige fire mand til sådan en position til en omgang. Hvad siger I? Det kan vi sagtens arrangere. Det kan vi sagtens. Kunne ikke være hyggeligt? Og så er Boris også Boris Mane. Ja. Så er der Boris Mane, og Boris skal have lidt brændvin til os, ikke Boris? Jo. Og selvfølgelig skal du. Men så holder vi det ikke her, for jeg vil gerne have en brændvin med. Så vi holder det ikke herinde, for jeg drikker aldrig på min eget værste, så tager vi et andet sted hen, hvor jeg kan få en lille brændvin. Det er, man kan få en til. Fordi det smager ikke uden den brændvin. Og der er jo rigtig mange gode steder at vælge imellem her i nærheden, ikke også til sådan en dag. Men vi skal tilbage til julen og til andet. Nu ved jeg, at du... Hvor er det stadig jul? Ja, det er stadigvæk jul. Ja. Vi var med at spørge dig, Peter, hvad ønsker du der i julegave, min mand? Jeg har alt, hvad jeg ønsker mig. Det er jo et dejligt svar. Det er jo ærligt. Det er jo et dejligt svar. Og det er jo også det, vi burde have svaret. Det skulle du også have sagt, Boris. Det er også rigtigt. Jeg ønsker mig faktisk ingenting. Jeg synes, jeg har det, jeg ønsker mig. Jeg har nået det, jeg ønsker mig. Bare vi har det godt. Ja. Hvornår var det, du overtog og fik det her værtshus? Det har gjort for 7 år siden. Det er 7 år. Og hvem er det, der kommer rendende? For der kommer nogen rendende hver dag om aften. Jamen, det er jo stamkunder, det er ting, jeg sagde. Det, der er vigtigt for mig, det er, at de stamkunder, man har, det er dem, der er ambassadører for at lære de yngre mennesker op, hvordan begår man sig på et værtshus. Hvordan lærer man den jargon, der er? Det kan man ikke lære på en biltelefon. Det kan man kun lære ved at sidde og snakke her. Og hvordan gør man det? Det er ved, at vi gamle generationer, vi lærer det her, ligesom huset på Christianshavn, hvor man tilbage til Emma og Rottehullet, så skal man lære de her ting. Man skal lære, hvordan man gør. Det er den hårde måde, det med den her på. Ja, altså, men også, hvordan er jargonen? Hvordan snakker vi med hinanden? Fordi herinde i vores hus her, der er vi ens. Det er ikke noget med, at man er direktør eller andre ting. Nej, er vi mennesker. Og det er det, der betyder. Men jeg vil kunne forestille mig, at der er sådan en ryk ind af unge mennesker. Det er om aftenen. Det er sådan en fredag aften. Ja, det er også. Vi får også at vide, at det er... De lærer det, men der er altid nogle ældre, der kan lære dem det. Det synes jeg. Kigger efter, du ved ikke, hallo, ikke to på toilettet, og ikke, og sådan nogle ting. Ja, det er forbudt her, og så er det bare vildt at pænde, fordi vi kan ikke se det. Men Peter, når man giver sig... Vi ved ikke, hvad de laver derude, men de kan lige så godt tage stoffer, og de kan også lige så godt hygge sig en lille hyretid, hvis det er en mand eller en kvinde, ikke? Men vi vil ikke acceptere det her. Nu bruger vi desorienteret. En hyrdetime, tænker han. Vender vi tilbage til Bibelen nu? Jeg tænker bare... Bæren er bare blevet med solen i handbøren for gammel til det. Jeg siger, at døde fugl falder ikke ud af redden. Du vil hellere have en pølse med en brændning. Jeg tager nok en hunderbær, hvis det er. Når man kigger så rundt på fredagsvej, hvor jeg har hørt aldrig nogensinde endnu har været, hvor der ikke var mange mennesker. Vel? Der er altid mange mennesker på fredagsvej. Må jeg sige noget? Det er meget, hvor jeg kigger hen. Det er ikke muligt at sætte... Jeg kan godt tænke mig at sætte et lille billede over af mig selv, for eksempel. Det er ikke muligt, fordi der er simpelthen så mange ting derinde. Det er jo, der er noget at kigge på. Der er noget at kigge på. Alt muligt. Hvordan kan det være? Men det er jo fordi, det er historie. Det er historie, og så er det, så kan man sige, at når man træder ind ad døren her, så skal det være en del af en dagligstue. Man skal føle, at man kommer hjem. Ligesom bundemanden, når han er færdig om formiddagen eller om eftermiddagen, kommer hjem og hygger sig. Her, der skal du føle, at du trækker dagligstolen ind over skuldrene, når du kommer ind.
Og det føler man, når man kommer. Og der er en veksel, det er meget imponeret over. Jeg skal lige imponeret over det. Der er sådan en vekselautomat, ikke? Man kan putte nogle penge ind, så kommer der mønter. Ja, ja, der er to af dem. Og så har du, det har du jo også, og du er med til at formidle en masse det, der hedder merchandising. Man kan købe trøjer med, med fredagsbar, man kan købe alt muligt med fredagsbar. Ja, men det er jo også igen for at gøre lidt reklame for sig selv. Ja, det er det. Og så kører der sport på TV? Vi kører sport. Ja, vi kører meget sport. Hele tiden. Ja, vi kører det, folk ønsker så. Ja. Og så har vi jo også, vi er jo medlem af det der jazz. Jazzfestivalen, og det kører på fodtro og togmarked. Hvis du ser, der er mange mennesker her, prøv at kigge der. Jeg kom i dag herind, hvor der var helt fyldt op, og så kom Peter her, der heldigvis varer, fordi ellers var jeg blevet smidt ud, for der var ikke plads til flere. Sæt dig her på hjørnet, siger han, så er 10 stille, og så lå der pludselig en spilleplade foran mig. Så var der bankospil. Ja, det var faktisk skide godt, fordi jeg vandt kraftigt. Jeg vandt. Ja, det er mange, mange år siden, jeg vandt noget. Jeg vandt forskellige ting, blandt andet noget, man kunne drikke, der smagte skide godt. Men altså, det er jo alle, I har herinde. Der, det, hvad er det? Ja, vi har banko hver onsdag. Og det er gratis bøger. Og det er altid gratis. Ja, det eneste, du selv skal betale, det er drikkevarerne. Men præmierne er gratis. Og alt hvad der... Måske det er, at Boris er kommet op i sin alder, var han ikke helt at se banko. Boris, det, men jeg vil meget gerne se Boris hernede i Nordstaden til banko. Meget gerne. Ja. Og det kræver ikke en stor skoletræk-eksamen, Boris. Altså, det er bare tallene der. Boris, du kan også være med. Men lad mig høre, derude foran, der er der jo åbnet her en bar. Ude på gaden. Vi har ikke nogen bar, men vi har fået udservering derude. Vi har fået udservering, og det er jo det der skybrudssikring. Jo, skybrudssikring, hvor søerne skal lede vand ud i haven og sådan noget ting. Hvor lang tid er den? Jamen fire år nu har vi fået lov til at lave udservering. Der lukker gasværksvejen. Boris, må jeg dog sige noget? Selvom der er ved at blive lavet skybrudssikring derude, så kan du ikke undgå alligevel at løbe ind i en ordentlig by derude, du kan godt sige det. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg kommer lige snakke med jer igen. Jeg har to mænd, der skal købe nogle underværk. Vi tager ved. Det var hyggeligt at høre lidt om historien. Ja, jeg er velkommen med dig. Og nu skal du fortælle sjældent noget andet. Jeg tænker nemlig på, at jeg synes jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg skide godt fordi jeg kom herinde på fredagsbar. Men jeg tænker på, fordi nu der er hyggeligere en god stemning altid. Ikke? Ja. Hvordan var det? Fredtid? Altså, du kom, det gjorde jeg jo. Hvad hedder det? Det hed... Jeg indledede Fredagsbar. Hulterkammeret. Det er også et godt navn, egentlig. Det er godt navn til værtshuset. Ja, det synes jeg. Hvordan var det at komme på Hulterkammeret? Altså, der var også en del mennesker, og der var mange stamkunder, men de er jo sådan set faldet fra efterhånden. Alle de her. De ældre der fra Hulterkammeret, de er altså efterhånden, de bliver også oppe i åren. Og de er jo selvfølgelig faldet fra efterhånden. Der er ikke mange tilbage her. Jo, der er lige den gamle, du ved, Grete H.A. Hun er her jo stadigvæk. Der er en, der hedder Grete, som stadigvæk kommer. Ja, hende har du hils på. Det har jeg. Ja, det har du også, Torisen, tror jeg. Hun er her. Og den anden Grete, den gamle tjener Grete, der var. Gangster kommer her. Gangsteren kommer her ikke så meget mere, fordi han er blevet op i årene igen. Gangsteren? Ja. Han er gangster, men der kommer her i mange år. Han sidder derovre. Hvor, men desværre, han kommer heller ikke så tit en gang imellem. Så når der er nogen, der inviterer med herind, så kommer han. Men selvfølgelig, vi bliver ældre og ældre, så falder vi fra, fordi der bliver længere og længere at tage herind. Altså, man kan også sige, Per, at når vi kigger os rundt, dem, der kom, da det hed Pultekammeret, da det hed Fredagsbar, så før i tiden Fredagsbar, publikum er skiftet ud. Ja, der er skiftet meget publikum ud. Men ikke til det værre? Nej, fordi jeg synes, det er til det bedre. Fordi altså alle de gamle stamkunder, der er her tilbage, de er her. Men du er. Så kommer der unge mennesker ind. Og de er begyndt at komme, fordi for det første, så kan vi godt lide at høre gammel musik. Og det kan unge mennesker altså også godt lide at høre. Det er den der jukebox, du har. Hvad er gammel musik? Hvad er det? Nej, ikke så meget det, men det er... Kan du bare sige 70'er, 80'er og 90'er musik? Det er sgu ikke gammel musik. Det er det. For mig er det da. Ikke for mig. Det var da jeg var ung, ikke? Vi har jo 60'er musik. Ja. Cliff Richard, Stones, Beatles. Ja. Tom Jones. Ja, Tom Jones, Cliff Richard.
Papa Boo's Jazz Band. Ved du hvad, når jeg sidder og kigger på det, jeg kan godt at se dig i 1970. Oh. Der, I må jo have set det der. Ej, I kan godt ikke huske det. Ikke det. Men I har været til det samme. Hvis I snakker om en fodboldkamp, så er jeg sikker på, at begge to har været til. I 72, der var du 17-18 år, ikke også? Jo. Og der var jeg på Nørrebro, jo, og altså, det ved jeg, du var og på jeg var, jeg kom jo på Nørrebro. Der kom jeg hjem fra Godhavn af, så. Ja, du var på Godhavn. Ja, ja, så. Du var en af Godhavns-drengene. Ja, jeg var en af de drengene, der. Ja. Lille bandit. Var du det? Ja. Det kan man jo ikke, det kan man jo ikke dele. Ej, du var ikke. Det passer ikke. Jo, tror mig. Se det her ikke ansigt, hva? Du har aldrig lavet noget forkert, det der. Nej, det håber jeg ikke. I hvert fald ikke, hvad jeg blev knaldet på. Må jeg stille dig et personligt spørgsmål? Ja, selvfølgelig må du. De der julen, der står der, er de stillet op til som dekoration? Nej, eller fordi det er da noget, vi skal, vi skal da helst gå ombord jeg i. Jeg tænkte, at vi skulle drikke en kold jule. Hvad siger du? Ja, er det kold nok? Du kan tåle at drikke, det ved jeg. Altså, jeg kan godt tåle at drikke den. Den er rigtig kold. Er den ikke? Jo. Den skal ikke være iskold endnu. Den er perfekt. Den er da kold. Den er da kold. Kan du huske en gæst, der kom her i mange år, en rigtig Vesterbro-dreng også, ligesom dig, trods det, han kom på Frederiksberg, som hedder Roer. Ja, Roer. Han havde Libelle. Han havde jo... Hans mor havde Libelle og på Vesterbro. Han havde på Vesterbro og Libelle, ikke? Ja. Men nu skal I høre, Roer, det var morsomt. Jeg kom jo med ham på Værshus nogle gange. Ej, det var nogle af de bedste pariserbøffer, man kunne, og mørberbøffer. Men nogle gange, så tog vi sådan en tur rundt, du ved nok, Roer og jeg, sådan op. Og lige meget, hvor man kom hen, så klagede han altid over, at øllet ikke var koldt. Ja. Det var skide sjovt. Jeg så nogle gange, når vi kom ind på et værshus, du ved nok, så siger jeg, jeg skal altså have en rigtig kold tuborg, siger han så, og den skal være kold. Så siger tjeneren, ja, og jeg så nogle gange tjeneren, du ved, de kom ned på knæet, du ved, og de rode inde bagved, du ved, i barne. Altså, de vidste, han var besværlig. Det var næsten, ja, de vidste, han var skide besværlig. Det var næsten iset helt tæt, du ved, ja, de vidste ikke fundet ud. Og så kom du og siger, nu skal du se over, den er altså kold, den her, du. Ja. Så åbnede den også, så tog den, så skal jeg ikke have en opvand. Så gjorde den til den, så sagde han, det er rigtig kold. Ja. Og så var der også, at man kan fandme ikke få en rigtig kold bajer nogen steder. Så, ikke? Og så der var næsten, at fingrene var ude at få det fast. Og det var frode, ja. Nå. Men der er nogle steder, hvor de sådan isen og glasene, har I ikke set det der, hvor I sætter glas i... Jo, men de sætter ind i fryseren, de har sådan en fryser, ja, men det er faktisk meget lækkert. Men det er... Til specielt til fadet. Boris er jo nogen mand, det er på de smarte bar, du ved. Det er et smart bar, det ligger lige hernede, faktisk. Jeg vidste godt, der kommer Boris jo. Ja. Vi tror, vi kommer jo på... Bare kommer du ikke hernede? Jeg kommer ikke nogen steder. Så skal du nok få iskolde bajer, du. Boris er jo familiefar. Jeg er bange for sådan noget. Jamen, hvad tror du så? Tror du ikke, jeg er familiefar? Jo, men altså... Jeg har da 4 tøser og 3 børnebørn. Har du det? Ja. Så hvad tror du? Boris, han kommer ikke også godt lige nogle gange komme sådan i smarte steder. Med cocktail. Så kommer han lige fra nogle steder. Ved du godt, faktisk lige over på den anden side, der ligger et rigtig smart sted. Ja, det ved jeg godt. Jeg har faktisk været der. Og det er et sted, du udfra... Man aner det ikke. Man aner ikke, der er der. Men det er en cocktailbar. Ja. Men det er der mange steder, der gør det. Nu skal jeg fortælle dig, hvad det hed i gamle dage. Det er... Ja, i gamle dage, der hed det Fragtmands... Café. Frankmandscafé? Ja, Frankmandscafé. Det kan jeg lide. Det er godt nok. Og så kom det til at hedde, efter Frankmandscafé, Lånes Krog. Lånes Krog. Ja, fordi den hedder Toves den anden der, ikke? Ja, det er længere der. Det ligger der. Ja, det er kamp. Men det er rigtigt nok, det er sjovt, fordi man kan se, der er noget. Det er et pivsmart sted, når man kommer ind på det. Det er ikke nødvendigt for mig at reklamere uden. Nej, åbenbart ikke. Folk kender det. Nej, men altså, du ved, 3 cocktails, så har du brugt 500 kroner, jo. Ja, tak skal du have. Det gør man ikke her, vel? Skal vi skåle og ønske en anden god jul? Ja, skal vi? Jeg tager det altså direkte for dumt. Ved du hvad, jeg siger, om vi skal have en lille julesang. For øl er godt, og øl er godt. Og derfor drikker vi det året rundt. Døgnet rundt. Skål. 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 Er det godt? Det her. Det er en svalebajer. Ej, det er dejligt. Det er en svalebajer. Denne her, den er vel kælderkold, er det ikke det? Det er en kælderkold svalebajer. Men hvad var det, jeg havde? Jeg havde corona en jul og en nytår. Vi skal lige se. Men jeg var så heldig, jeg havde lige knap 2 kasser af juleøl. Okay, og et par kasser underbær.
Overmod nej. Så jeg kunne lige klare den måneds, jeg var isoleret. Ja. Det kunne jeg jo lige klare. Ja. Fordi jeg havde jo lidt drikkevarer, jeg kunne klare. Hvad siger du til det der med 28 genstande om ugen for mænd? Nej, jeg synes, det er for lidt. Det er for lidt. Har de ikke skåret det ned yderligere? Har de det? Ja. Har de måske allerede? Ja, jeg tror, de har skåret det ned yderligere. Ja, ja. Ja. Det er ikke 28, så meget må ikke skåret. Det er skåret 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63. Ja. 28, det er jo noget, som man i gamle dage drak om dagen jo. Jamen det tror jeg også, der er mange, der gør. Ja, om dagen, ikke? Ja. Ah, cirka. Det er meget jo. På en fest i dag? Ah, så ryger der nok lige en 28 grader. For jeg kan lov, i anledning af julen, at byde det her på en pivnød. Og vi har også fået hjemme, vi har fået hjemme bag. Fordi, og det her, fra fotografen. Det skulle vi fortælle, at bag kameraet i dag, der står jo Mathilde. Ja. Som har været så sød at bage til os, og det står her for os. Ja. Kan du vise serien? Ja, vi skal lige have vores hjemme bag. Prøv at se, hvad der også er. Ja, ja. Selvfølgelig skal der være jul i. Skal vi lige prøve at smage sådan en her også? Pas på, det skal nok hæskærne. Meget gerne. Au, det ej, håber jeg. Gæsten først. Det er da jer, der er gæster. Åh oh, ja. Ej, hvor er de søde. Ja, den kommer til at smage godt. Det er Mathildes drømmekære. Mm. Som hun kun laver til jul i begrænset antal. Mm. Hvad siger du? Jeg kan smage smør. Mm. Ja, det er god. Et guf. Det kalder jeg en julekage, tror jeg. Ja. Hvor skriver straks efter ølet. Åh, oh, ja. Det er rigtigt. Det bliver en stor dag i dag, hvor jeg ja, hvor tror du bor til hende, der klokken 10 i aften? Det er jo ikke nogen hemmelighed, vi ser her ved... Det er jo fredsvar. Vi er ved at være i gang. Ja, det gør du sikkert, jo. Vi har taget hul på eftermiddagen her op til jul på fredsbar, så jeg spørger mig selv, hvor jeg bor henne i aften kl. 11. Der er flere muligheder. Enten så sidder han sidder i en taxa på vejen hjem. Eller også så sidder han på vej til værtshuset Tostrup. Nej, fordi vi har båret ham ud sammen. Han kan også sidde i den station på Københavns Politibord. Nej, det sørger jeg for, at han ikke kommer. Jeg håber virkelig ikke, at I får ret i alle de der. Han kan også være over på den fine cocktailbar. Ja, det kan også være. Men der når han men det tror jeg til heller ikke. Han kan være på vej i en flymaskine til Gran Canaria. Ja. Åh, det kunne det være i dag. Det vil over. Det kan vi hjælpe ham til at sende ham afsted. Ja. Det kan vi skal ned og købe sådan et lotto, en lotto-coupon. Boris, dine veje er uansagelige. Ja. Nå, Boris. Du vil have en lotto-coupon. Hvor er du en rigdom, Boris? Det har jeg tit tænkt på. Rigdom, store, dyre luksusbiler, udlandsrejser, Rolex-ure. Er det ikke et mål for dig? Det er det ikke, men sådan tryghed. Tryghed? Ja. Jamen, det har du da i familien. Nej, i forhold til ikke at skulle du ved, have en høj husleje og noget at kunne betale for vægtafgift og skidt og lån og alt det der. Derfor, det kunne jeg godt tænke mig. Det var derfor, jeg kom af med min bil. Ja. Hvorfor det? Derfor, der er stress forbundet med alt det. Jamen, ikke nok med det. Fordi jeg bor herinde på Vesterbro. Og der var, jeg har ikke ret langt til indkøbscenter og sådan noget. Hvad skal jeg bruge en bil til? Ja, hvad skal du bruge en bil til? Fint, du har din. Du er glad for din lille Mercedes. Jamen, der var ved at ryge i vandet på Bornholm. Nej, ja. Det er den store, onde lastbil kommer med, jeg skubber i. Nej. Ja. Men prøv lige at høre. Vi er faktisk færdige. Skal vi sige god jul? Vi skal sige god jul. Ja, det skal vi i hvert. Kan vi ikke tage det hul? Kan vi ikke i næste udsendelse fortsætte lidt med julesang? Jo, det kan vi godt. Kan vi? Jo, julen var lige til påske. Du bliver søvn. Ja, selvfølgelig. Vi har flere underbær. Vi har flere underbær. Skål. Ja, skål. Og tak for småkærne. Vi smager det er the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago.
It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful time.